Kan jeg fortsætte med præsentationen? Kan jeg fortsætte med præsentationen? Han besluttede at fortsætte med træningen på trods af træthed. Han besluttede at fortsætte med træningen på trods af træthed. Han har besluttet at holde op med at ryge. Han har besluttet at holde op med at ryge. Han kunne ikke holde op med at hoste. Han kunne ikke holde op med at hoste. Jeg har åndenød og hoste. Jeg har åndenød og hoste. Der var så meget røg i rummet, at jeg knap nok kunne ånde. Der var så meget røg i rummet, at jeg knap nok kunne ånde. Jeg har knap nok penge til fødevarer. Jeg har knap nok penge til fødevarer. Denne fødevare lugter rådden. Denne fødevare lugter rådden. Jeg kan godt lide at snuse til blomster, som lugter godt. Jeg kan godt lide at snuse til blomster, som lugter godt. Hunden snuser til dørmåtten. Hunden snuser til dørmåtten.